Hej, og i dag vil jeg stille nogle spørgsmål om diabetes type 1 og 2. Okay. Har du diabetes? Nej, det har jeg ikke. Kender du nogen, som har det? Det gør jeg, ja. Min mors far har type 2 diabetes, og hele min fars familie har type 1. Dog har min oldefar type 2. Har du haft konsekvenser med det i din barndom? Det har jeg ikke som sådan, fordi at min morfar han fik først konstateret type 2 diabetes, da han ramte, jeg tror det var 62, og min fars familie var fuldstændig ligeglade med det alle sammen, så det har ikke haft nogen konsekvenser. Føler du dig særlig udsat nu, når hele din familie der har diabetes? Det gør jeg, ja, fordi så vidt som jeg kan forstå på det, så har jeg en ekstra stor procentdel chance for at få diabetes, hvilket selvfølgelig ikke er særlig sjovt. Okay. Kender du forskellene på de to typer diabetes? Jeg ved i hvert fald, at diabetes 1 det er farligere, og jeg ved også, at diabetes 1 det gør sådan, at din krop slet ikke producerer insulin. Yes. Mens type 2 det er lidt mindre farligt, stadig farligt, men lidt mindre, og der stopper din krop ikke fuldstændig med at producere insulin, den stopper gradvist med det. Okay, tak for det. Det var så lidt.